Hej, velkommen til video. I dag der skal vi flække en ødelagt fidget spinner. Jeg kommer til at lade den lige. Ja, og det bruger vi så en økse til, så ja. Jeg vil lige gå lidt væk. Nej. Du rammer jo ikke. Nej. Hvad er sket det her? Hvad er der sket? Ikke en skid. Åh! Oj, der flækkede halvdelen af. Oj! Og her er den anden del så. Må jeg godt flække? Må jeg godt flække? Og nu lærer vi så Simon brev. Ej, det kan jeg grabbe med det lille økse her. Og du skal lidt mere væk. Du skal lige... Nej, heller vi må ikke knække den over. Har vi ikke et eller andet, så den godt kan stå op af? Må jeg prøve igen? Ja, den er knækken. Må du prøve igen nu? Ja. Yay, yeah, nu er den nej! Ej, prøv at vende, prøv at vende. Hvorfor kigger du sådan? Må vi ikke det her, eller hvad? Jo, så.